Det er Pia. Goddag, Pia. Du taler med Carsten Nielsen. Jeg ringer fra Nordjyllands Politi. Ja, hej. Goddag. Det drejer sig om, at der er en lastbil, der er kørt ind igennem Aporta. Det er ikke rigtigt. Jo, det er sandt. Der er en dårlig nyhed, og det er, at det har medført et dødsfald. Nej, det er ikke rigtigt. Jo, den gode nyhed er, det var hende den hysteriske, der ikke ville arbejde, fordi hun ikke fik løn under sygdom. April snart! Jeg synes ikke engang, det er sjovt. Jeg synes, det er skide sjovt. Ja, men det synes jeg så ikke. Nej, det synes jeg. Ha' det godt, du. Der var den. Det kunne jeg mærke. Den var god. Der var den altså. Er den... Og hun troede for det. Og den kunne sgu noget. Det er jo en vellykket april snart når. Giver i hvert fald lidt tilbage.